Vi har anlægget her med automatisk påfyldning af vand, og det foregår ved, at når niveauet i vores renvandstank den er for lav, så vil føleren her helt automatisk starte vores pumpe. Vandet det får vi her fra vandværket igennem vores måler og så ned igennem et varmeelement, og det er simpelthen for at emulgere vores olie ind på den rigtige måde. Og så løber det videre over i vores doseringsapparat her med et mixerrør. På mixerrøret, der kan man så stille, hvor koncentreret man vil lave sin blanding, og så efterfølgende justere med målinger af den vand, der kommer ud. Den færdigblandede væske, der så kommer med olie og vand, den kommer ud her i det lille forkammer herovre, som en helt ren, klar væske, og løber videre ned. Ud i modsatte ende, hvor vi pumper ud i vores renvandstank. Og på den måde bliver tanken fyldt igen, når så vi har det niveau, sensoren er indstillet til. Så lukker den her helt automatisk.